kommer Niklas i overlap. Niklas i overlap. Funderer det. Og så kommer Thorninger. Thorninger, og så har Hernandez og Zuma. Og så står det 2-1 til FC København. Sibu Sisu, Zuma. I stedet for mødebolden her foran den. Og det er flot! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Zuma Biver for. Fanger hvor er det flot det der. Hvis det er målet, som FCK bliver danske mestre på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Ikke mindre end verdensklasse.
Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.